Knæfald for demokratiet, part 1. Mols. Jeg synes ikke, det er fair. Hvor er det, du står henne lige nu? Jeg står på Sjælør S-togstation. Jeg har fået at vide, at den der, den er simpelthen ude for lands lige lov og ret. Det synes jeg jo ikke helt er fair, fordi jeg tænker, altså, det er pisse lækkert, så kommer folk med S-tog, så kan de lige se gulvet, så kan de lige stemme på ham. Og man tænker lidt, kan det være hærværk, når det ser så godt ud? Nej, jeg synes ikke, de skal tage det ned. Og hvad er din holdning til privat ejendomsret på det her område? Ja, det normale er jeg for. Jeg er i hvert fald for, når der kommer sådan noget med sådan demokrati på arbejdspladser og sådan 1. maj røde mennesker. Det kan jeg ikke lide. Eller sådan, når Frank Aaen snakker om det, det synes jeg heller ikke er fair. Men her, der er jeg totalt meget imod. Men kan man virkelig snakke? DSB er sgu da ikke privat, og det ikke Arriva. Jo, altså, jeg ved det heller ikke. Det er en gråzone. Jeg synes fandme, det er en gråzone. Jeg tager den med til eksamen i individets grundlæggende rettigheder. Spar lige. Den her? Ja. Så skal vi også sætte ned, hvis du kan have den med sådan en bilag. Du ikke skal filme det her. Er det den gode tank, du har fået? Den er god. Jeg har fundet nede på depoten. Og vi ved alt, hvad der kommer fra Radikal Ungdomsdepot er... Jeg er nok nødt til at... Jeg skal lige holde den her. De filmer jo det her, men nu tager vi den selv ned. Er det man kan det beskrives som selvtægt? Det er der er jurist. Selvtægt? Det ved jeg ikke. Vi ser en fejl, og vi retter den med det samme. Ja. Så kan de sgu heller ikke sende os nogen bøder. And down he goes. Det er et knæfald for demokratiet. Jeg er selvfølgelig meget ked af DSB. Jeg synes heller ikke, det er den bedste løsning, vil jeg bare sige.